Nu skal I simpelthen lade være med at smide mig den her, det var det irriterende. Theo koster en pose for den der. Nej. Åh, det er du klam. Ej, dig der går væk. Hvad Jeg gør ikke noget. Jeg vil gerne med. Så kører vi. For baby. Svets. Jo. Han Jeg gad kan ikke ikke engang selv længere. komme på. Hvad? Jeg kan ikke engang selv komme Hva? på. Du skal bare sætte dig på det rigtige side. Det kan jeg ikke. Nå. Det er sikkert dig. Det er dig, der modder. Hva? Hey! Og det var så min hemmelighed. Ej. Jeg vil mindst lige gøre sådan, at jeg kan få min motorcykel igen. Jeg kan ikke gøre noget. For helvede, Ferdinand. Hvad er det der? Jeg ved ikke, hvad. Ferdinand, det er kraftigt en flot navn, du har, det var bare lige sige. Hvad er du? Vel. Jeg kender dig ikke, Melvin. Nå, okay. Virkelig fin i motorcykel. Er det min? Nå. Ej, stop altså. Hej. Hej. Det er dig. Ej, var det dig for tidligere? Ja, der var der. Du glemte at sådan færdiggøre den der kommune, der havde været. Det er ikke sådan lukket for mig. Au. Ej, den er fucking flot, Ferdinand, den her. Gør. Åh, for helvede. Melvin, du skal stå på ben. Jeg er ikke så god til den. Hvorfor render